Der er meget at fejre og meget mere at kæmpe for. Jeg laver en video til jer i dag, fordi det nu er mere end 100 år siden, at insulinen blev opfundet. Det er en opdagelse, der har gjort livet som diabetiker meget mere simpelt, og som påvirker de mere end 32 millioner mennesker, der lever med diabetes i EU. Desværre er antallet stigende. Det viser den barske statistik også, og det tæller både børn og voksne, og det tæller type 1 og type 2 diabetes. Vi taler om en reel diabeteskrise, og det er virkelig også på tide, at vi begynder at se det sådan. Så på årsdagen for insulinens fremkomst, så vil jeg bruge det anledning til at opfordre til, at vi i EU skal meget mere seriøst ind i kampen mod diabetes. Vi skal gøre alt, hvad vi kan for at hjælpe dem, der lever med diabetes hver dag. Det gør vi ved at øge vores fokus på diabetes og sænke vores fordomme. Forældede fordomme om mennesker med diabetes har for eksempel betydet, at det i vildt mange år har været enormt svært at få fornyet sit kørekort, kun fordi man er diabetiker. Men her kan EU faktisk hjælpe. For vi er mange her i Bruxelles, der kæmper for diabetikernes rettigheder, også i forbindelse med kørekort. I udgangen af november vil der være et topmøde om diabetes, hvor IDF Europe og WHO Europe er værter. Det glæder mig, at vi på topmødeniveau tager en så vigtig dagsorden op, og det glæder mig at se, at vores arbejde for mere fokus på diabetes endelig bærer frugt. Glæden har jeg som europæisk socialdemokrat, og glæden har jeg som medformand for Europaparlamentets interessegruppe MEPS Mobilizing for Diabetes in Europe. Og jeg er så utrolig stolt af at kunne være med til at fejre årsdagen for det her. Det er en tiltrængt påmindelse for os alle om, at tiden er til at handle på diabetes nu.